Action. God dag igen, og velkommen til Moco TV. Jeg er John, Danmarks fattigste YouTuber, og jeg ved ikke, om jeg er Danmarks fattigste YouTuber. Det er nok ikke. Der er nok andre YouTuber end mig i Danmark, som ikke har nogen penge. Der er også nogen på kontanthjælp og SU, som laver YouTube-video. Klokken er 20:02. Men at man kan købe sig færdig, det er jo næsten uanset, om man så har 30.000 om måneden, så kan man altså også godt gå næsten og leve af rugbrød og leverpostej. Hvis man har så sygt mange udgifter, det er der også mange voksne, der har kæmpe udgifter til deres bil. De har to biler måske, og så alt muligt lån til det. Til alle mulige ting, til deres halløj der, og så tonsvis. Det er jo derfor, de er mange af de er tvunget til at gå på arbejde. Jeg har jo rigtig mange år. Min gæld er sådan set nok ikke så mega stor i forhold til andre rigtig voksne, som har en gæld på rigtig mange 100.000. Så der er så også nogen, der har købt hus op til op til finanskrisen og 2007, hvis de købte hus der på toppen. Og så har de jo måske forskellige årsager, de er nødt til at huspriserne faldet voldsomt, og så er de tvunget til at sælge deres hus. På grund af skilsmisse og sygdomme, at de har mistet job, og så har deres hus måske faldet over 500.000 i værdi. Og så har de været tvunget til at sælge deres hus, og nu står de og skylder 500.000 væk. Yes. Det tager altså lang tid at betale 500.000 væk med 4-5.000 om måneden. Det tager rigtig lang tid, så jeg har da lidt lys forud med den video, ikke om det. Yes, jeg har ligget, og jeg tror, jeg tager et glas cola. Det er det, jeg står og tænker mig at lave her. Jeg har været badet og blevet barberet. Jeg har vasket hår, og det er ikke dårligt, og i aften skal jeg, bare et par timer, skal jeg starte med distropøs. Men jeg koger kun ris til, og bruger ketchup som sovs. Yes, lad os nu få det cola åbnet. Nå, kom i gang med det, så jeg ikke bare står over og snakker. Men jeg har set den der X on the Beach. Den hedder ikke Sex on the Beach, den hedder X on the Beach. Jeg så den på TV 5. Ej, TV kanalfilm. Jeg lige ligger og set den nu. Og det er det første afsnit, hvor de kommer på øen, hvor Fie Laursen kommer. Fie Laursen, dansk YouTuber, hvis jeg ikke har hørt om hende. Det undrer mig altså bare lige lidt, fordi hun har jo lige flyttet sammen med en fyr. Hvor hun nu bor. Og de har købt bil sammen og alt muligt, og så er hun lidt sammen med, jeg har kun set første afsnit, hun er lidt sammen med en eller anden fyr på 20 år fra Jylland, så det forstår jeg ikke sådan lige helt. At måske havde den kæreste er også, fordi yes, jeg er ikke sådan helt med på noderne. Jeg kan godt se, at jeg er lidt gammel, når jeg ser, og det er jo faktisk det unge mellem 19 og 24 år, der er med på den film. Jeg kan godt se, at det ville være lidt sjovt, hvis Mongo var med på, hvis jeg var med på X on the Beach. Det kunne sikkert være rigtig morsomt. Nej, hvis jeg kan sige, jeg synes ikke nogen af de der fyre der er med i X on the Beach, de virker sådan sær. Det kan godt være, at de sådan virker meget sjove, men de virker ikke sådan specielt. Jeg tror ikke, de er særlig rare, mange af dem. Så det er sådan nogle tatoverede typer der, som sikkert sniffer masser af kokain og går i byen og har en mulig mærkelig unge rockervenner også. Sådan nogle typer der.
Så i hvert fald ham der. Yes, jeg gider ikke at begynde at nævne navne af et muligt mærke. Yes, men det var da meget sjovt at se, og det vil jeg nok se afsnit 2. Jeg har set, nej, jeg har ikke set, jeg har lavet mit budget her. Undskyld. Jeg har lavet mit budget for april, men jeg kender ikke alle tallene nu. Jeg kan se dem i starten af næste uge. Næste fredag, den 29. kommer min pension. Det er, man plejer at være skal i den uge. Det er den 29. Man plejer skal være i samme uge for at kunne se ens betalingsservice. Så det venter jeg lige på, men jeg kender mange af tallene, kender jeg jo, for det er jo faste beløb på min online lån og på min kassekredit og min internet mobilabonnement. Det er jo samme beløb fra måned til måned, så de månedkendte beløb forsvinder jo ikke, før jeg er færdig med de der online. Jeg kan jo se, hvornår lånet er færdigt. Lånet er, de to andre lån er færdige 1. januar 2021. Så hver måned tæller jeg ned til det. Yes. Men det er også noget at gøre med, min lån har jeg jo ikke valgt særlig langt. Jeg har ikke valgt 5-6 års løbetid på min lån. Jeg har valgt 2 års løbetid på mange af mine lån. Der er kun 2 af lånene, der jeg udvidet til 4 år. Og derfor bliver mit afdrag sådan ikke ret meget høj. Fordi jeg har valgt rigtig kort løbetid, fordi renterne er rigtig høje, 25%. Så jeg har valgt, at de fleste lån, de er på 2 års løbetid. Og det er derfor, mit afdrag bliver mega højt om måneden. Men på den anden side, så skal jeg jo heller ikke gå 6 år og gå betaling på det. Men der var så 2 lån, det er rigtig langt til siden. Det er en lån, der fandt jo helt 2 år siden. Ja, det er et lån, hævede jeg med 24.000. Det er mega lang tid siden. Det tror jeg gjorde helt tilbage. Det er over 2 år siden. Jeg har hævet det ene lån med 24.000 op til 30.000, tror jeg. Over 2 år siden, og det er jo 1,5 år endnu. Så yes. Men jeg kan have en god mandag og god uge. Jeg ved ikke, hvad det lige den video skal være om her. Skal vi ikke bare lige stoppe under 10 minutter? Min video bliver mega lang. Så kan jeg jo lave en. Yes, men jeg skal se noget Netflix. Og så vil jeg starte med Fisterpøls om et par timer. Så kan jeg jo lave en ny video. Skal vi ikke gøre det? Og kom. God mandag, god uge.